Velkommen til Hillerød. I dag skal vi rense mere end 2 km tagrende i op til 12 meters højde. Kom med og se, hvordan vi gør. Hos Nanostone benytter vi den allernyeste teknologi, men vi videreudvikler også på selve metoden for at kunne frembringe det allerbedste resultat. På større opgaver som denne, eller bare de mere komplicerede af slagsen, tilbyder vi også at lave en komplet overflyvning via dronen for at kunne lokalisere problemerne. Det betyder også, at vores priser per løbende meter er yderst konkurrencedygtige. Når vi er færdige, så kan vi også dokumentere arbejdet med en komplet videooverflyvning via drone af tagrenderne. Det er en nem og enkel måde at se på, at nu er alle ens tagrender helt tømte og rene. Vi kan rense jeres tagrender i helt op til 18 meters højde, helt uden brug af lift. Det svarer cirka til en etageejendom på 5-6 etager. Hvis du også har nogle tagrender, som du ikke selv kan nå, så kontakt Nanostone i dag på 70 16 00 16.